Er ringen ved at slutte sig om præstestyret? De seneste dages udvikling omkring Iran kan vise sig at markere begyndelsen på en ny fase i Mellemøsten. Ifølge Reuters har USA gennemført nye angreb mod iranske mål efter angreb på kommercielle skibe i Hormuzstrædet. Samtidig har flere tankskibe ændret kurs, og trusselsniveauet for skibsfarten er blevet hævet markant. Den måske vigtigste udvikling er dog ikke kun de amerikanske missiler, men NATO's politiske positionering. Ifølge Reuters har NATO-lande drøftet Hormuz-sikkerhed med arabiske golfstater. NATO er ikke blevet krigsførende part, men afstanden mellem Washington og alliancen synes mindre end tidligere. For Teheran betyder det, at konflikten ikke længere så let kan fremstilles som Iran mod USA alene. Samtidig arbejdes der på nye energi- og transportkorridorer gennem blandt andet Tyrkiet, Kaukasus og den arabiske region. Ifølge Reuters betragter Iran Hormuz som sit gyldne våben, fordi omkring en femtedel af verdens energihandel normalt passerer gennem strædet. Hvis denne trussel gradvist mister effekt, svækkes et af præstestyrets stærkeste strategiske kort. Hver begivenhed kan forklares isoleret, men set samlet opstår en interessant hypotese. Måske ser vi ikke tilfældige kriser, men led i en bredere strategisk inddæmning af den islamiske republiks regionale magt. Hizbollah er blevet svækket. Irans støttede militser i Irak er kommet under pres. Houthierne i Yemen har været mål for gentagne militære operationer. Syriens rolle som Irans korridor er reduceret. Ingen vestlig regering har offentligt beskrevet dette som en samlet plan. Men som analyse giver mønstret mening. Hizbollah, de irakiske militser, Assad-regimets korridorer og Houthierne har i årtier fungeret som præstestyrets forlængede arme og ben. Hvis disse arme og ben gradvist er blevet elimineret, bliver det naturlige spørgsmål om det næste mål er selve hovedet. Mindst lige så vigtigt er den psykologiske dimension. På iranske sociale medier og i oppositionsmiljøer har der cirkuleret videoer, som angiveligt viser personer fra den mest yderliggående fløj råbe vredt mod præsidenten, udenrigsministeren og parlamentsformanden Ghalibaf under Khameneis dødsceremonier. Disse optagelser er vanskelige at verificere uafhængigt, men hvis de afspejler en reel udvikling, tyder de på voksende mistillid i regimets øverste lag. Det rejser en mere spekulativ, men relevant kronikpointe. Har fredsforhandlingerne med USA også haft en psykologisk funktion? Ikke nødvendigvis som en dokumenteret plan, men som en proces, der har øget mistroen mellem regimets egne magtcentre. Moderne konflikter afgøres ikke kun med missiler og sanktioner, men også gennem usikkerhed, mistillid og svækket beslutningskraft. Ingen kan vide, om dette bliver begyndelsen på en egentlig politisk transformation. Autoritære regimer kan overleve længere end omverdenen forventer, men historien viser også, at de bliver mest sårbare, når tre udviklinger falder sammen. Ydre pres, tab af strategiske redskaber og intern splittelse. Derfor kan den iranske opposition stå foran sit vigtigste øjeblik siden 1979. Men muligheder skaber ikke forandring af sig selv. Oppositionen må vise, at den kan tilbyde stabilitet, retsstat, national forsoning og territorial sammenhængskraft. I den sammenhæng har kronprins Reza Pahlavi en særlig position. Han har nemlig ved flere lejligheder givet udtryk for,
at han ikke ønsker at diktere en bestemt styreform, men at samle kræfterne om en fredelig og demokratisk overgang, hvor iranerne selv afgør landets fremtid. Hvis præstestyrets regionale magt nu begynder at smuldre, bliver det afgørende, om iranerne selv er klar med et troværdigt alternativ, når historien åbner døren. Mahmoud Ashkanian, speciallæge i psykiatri, Ph.D.